Og jeg kommer lige over til Samu Shop, dog. Jeg har også lige nemlig hils på Jimmy. Fuck, vidunderlig idé. Nej, god, lille... Nej, ved... Nej, ikke skyd, Max! Og så... fuck... Hold op, Asso! Okay, kom. Jeg har lige brug for, at du åbner døren. Ja, bare rolig, jeg har den. Okay. Giv mig det to sek. Jeg kom lige til at købe en grenade launcher med en fejl. Det var ikke så godt. Hallo, jeg var ikke færdig med at købe skud, jeg kun købt skud til... Au, han skyder mig! Men hvad er han? Shit! You're not even... Alec Blaine! You're gonna wanna get... Well, alright. Fucking... Jækkel spark. Au! Du dræbte dig selv, idiot. Well, no shit. Jeg kan flette den lortebil derovre. Jeg har det, bitch. Okay, det er så lidt enkelt. Hvem fanden vandt ligge i 2 sekunder? Oh fuck, jeg misser 2 sekunder. Er det det? Hvad helvede er Hjalte? Den der nede. Efter ham! Wow! Hej! Fuck, ja. Jeg elsker go-karten overlever det her. Virkelig. Jeg vil bare komme tilbage. Han bliver så sur. Nej. Oh fuck. Jeg kigger på mig, det der hjørt. Og så er I mindst, der er brænden i mig. Men jeg tænker, de idioter så. Men har du skumfiduser, fordi... Vi har lejerbål her. Hvad er jeg? Løb. Hvad fanden? Hey! Der! Og hvem brænder den overhovedet? No! No, I don't think so. Er du klar til at blive sendt afsted? Express levering! Min Amazon-pakke. Okay, lad os ned til starten, så starter vi det der heist der. Flirt der! Hjalte, fjern ham. Okay, tvivl, rolig, jeg fjerner ham! Jeg fik ham! Der var min motorkræfter. Goddag, jeg skaffer os en Nissan. Nissan? Altså, hvad bliver det næste? Can I speak to a manager, please? Bliver det haircuttet? Bliver den lille bitch, hun har nede i kælderen, eller? Det var ikke bremseknap. Se, der er politiet, Max, så nu skal vi være søde. Du skal ikke slå den kvinde. Eller... What? Hun fløj! Jeg havde lige bestilt... Hvem er gået så tæt på mig, når jeg er i gang med at stab folk? Så lad være med at stab folk for helvede, når jeg har sagt det til dig. Bare hjælpe mobilene. Nej, det er stadig... Det er vel altså ikke. Dit lige sidder fast i mit fucking go-kart! Markus går af! Men om det! Du kan godt have ud af den bil, er det endnu. Nån. Dit store... Nu får jeg fandme mine skatter hernede, du. Ander, I er inviteret. Stop. Til gamet. Ej, jeg har lige fået min scooter! Jeg kommer også ind nu. Vi skal nok ind og holde Hjalte i hånden. Brr. Nej, min bil er derovre. Turn up the